Ej, ad. Ja. Så kan man opvaske, man kan på den måde. Ej, føj. Det kan de kraftedeme ikke mene det her. Nej, prøv lige at se det toilet der. Ej. Det er kraftedeme ulækkert det her. Ej, som det siger du altså ikke. Godt nok er vi ikke... Ja, det er svært at bruge sammen lige nu, men det vil jeg da heller ikke tilbyde. Og der står den kunne endda næsten være penge værd. Det her rum, det er sådan set... Det er nok det pæneste rum, der er i byen. Kraftedeme ulækkert det her. Men nu vil jeg så næsten regne ud, at alle døre og vinduer, de har stået åbent, siden jeg var her sidst for 5 dage siden, eller sådan noget, 4 dage siden. Og det er frisk luft. Luft her. Ej, prøv lige at se det her toilet. Har du kigget det? Nej. Ja. Ej, føj for den led. Hvordan kan man kunne tage make op foran som et spejl med resten af det her liv? Jeg ved ikke hvad. Ram på krop og sjæl, ja, det skal der lov dig for, du må være, hvis du er våge her. Krisecenter. Ja, tak. Kraftedeme ulækkert. Træk røven noget. Valgkort til... Ja, det er forhåbentlig det sidste dag. Hvad fanden er bog her? Johnny Jedi Hansen, 4 kilo. Ja. Det er simpelthen ulækkert, det her. En støvsuger, den garanterer aldrig nogensinde været brugt til hende. Det er så går jeg nu, det kattegrus. Der ligger sådan en ordentlig lort der. Så ligger den lort med.